Mads Hagen, quarterback på det danske landshold i amerikansk fodbold. Og et af Danmarks store talenter i Nationalligaen, hvor han spiller for Copenhagen Towers. En quarterbacks vigtigste våben er kastet. Mads kan kaste bolden omkring 55 meter med op til 70 km i timen. Skidskytte Jesper Hansens vigtigste våben er hans Beretta DT11. Med det sikrede han sig blandt andet OL-sølv i Tokyo i 2021. Med geværet skyder Jesper lerduer ned fra luften. Duer, der flyver lige så langt, som Mads Hagen kan kaste, og lige så hurtigt som hans hårdeste kast. Begge duellanter skal være hurtige på aftrækkeren i dag, hvor Mads skal skyde hårdt og Jesper præcist. På et bord ligger 9 ting, der på den ene eller anden måde har fællestræk med en amerikansk fodbold. Nogle af dem ligner på formen, andre på vægten, mens de øvrige har samme længde eller bredde som den aflange bold. Masses opgave er at få flest muligt af de 9 ting forbi Jesper, mens Jespers opgave er at ramme dem. Samtidig har Mads 2 holdkammerater med, der må kaste med lerduer for at forvirre Jesper. Duellen afvikles over 9 adskilte runder. I hver runde vælger Mads en af tingene fra bordet at kaste med, mens hver af holdkammeraterne skal sende en lerdue afsted. De kaster alle fra et område til venstre for Jesper. Hvis genstanden, som quarterbacken Mads sender afsted, lander inden for målområdet, får han point. Skytten Jesper får point, hvis han når at ramme genstanden, inden den når ind i målfeltet. Den korteste distance mellem Mads og målfeltet er 18 meter. Jesper har kun ét skud i hver runde. Han får ingen point for at ramme lerduer, og der er heller ingen krav til, hvor lerduerne skal lande. Vi spiller først til 5 point. Det er altså en af Danmarks bedste kastearme, der skal op imod en af Danmarks skarpeste skytter. Vi starter med kokosnoden. Kommer til at forvirre ham. Så kaster vi alle sammen på samme tid. Okay. Taktikken er klar. Kokosnød og skidskytte. Og det er kokosnøden og quarterbacken, der vandt 1-0 til fodbolddrengene. Og det skal fejres. Skide gør det. Ja, kom igen, Jesper. Det gik jo skønt med kokosnøden. Jeg tænker, det er tid til en gang spidskål. Ja, vi bliver sådan i den sundere afdeling. Spidskål. Det er godt, både sommer og vinter. Og nu har Jesper, der har det for jer. 1-1. Prøv lige at se det her. En skræk for enhver grøntafdeling. Og man flåede tomater. Taktikken er den samme. Kast på samme tid. Den er så lille. Det her kan blive noget frygteligt svineri. Det håber Jesper, det bliver, hvis han får hul på dåsen. Det gør han ikke. Det gik gart. Eller hvad? De er i tvivl. Nej, den er intakt. Den er ikke ramt. Og mere sejrstands over hos folkene fra Copenhagen Towers. Med nogen tid. Du kaster højt. Du kaster lavt. Let's go. Det der, det ligner jo en fodbold. Gør det ikke det? Kan han ramme den, Jesper? Ja, det kan han. Melonmos midt på skydebanen og udligning til 2-2. Gummistøvletid. Kaster højt. Kaster lavt igen. Er det ikke sådan noget, lystfiskere plejer at fange nede i søen? Nu er det altså gummistøvlen i luften. Og der bliver den ramt. Den kommer lige ud af kurs. Og så fører han med 3-2. Sliktid. MJ kaster først, og så kaster vi to efter. Åh, og skyde en pose blandt selv slik. Jesper, kan du overhovedet være det bekendt over for alle os slikglade, der sidder og kigger med? Ja, okay. Så er der måske et stykke til hver. Og Jesper får en 4-2. Hvis han rammer den næste, vinder han. Så det er tid til snekuglen. Ej, hvor har vi slæbt mange af dem hjem fra vores charterrejser. Snekuglen er den, der skal redde Mads og fodboldspillerne. De skal have den forbi Jesper. Og det får de! Den er intakt, og den lander i området. Reduceringen til 3-4. Jeg tror også, det er fint. Pis. Ej, hvor er det spændende. Okay. Vi skal ramme. Det kan stadigvæk afgøres nu. Endnu en matchbold til Jesper. Eller nærmere en match havenisse. Lad os prøve at se her. Og der røg julen. Det er skidskytten, der slår quarterbacken.